Og så skal vi her hjem, for om få timer begynder musikken på de store scener på Smukfest i Skanderborg. Men lige nu rammer et nyt fænomen årets festival. Lasse Hørby, hvad er det for noget? Ja, det er nogle unge mennesker, der har besluttet sig for at gå baglæns. Jeg er lige ved at blive ramt af dem her, så jeg begynder lige at gå med strømmen. Og det handler noget om, at man skal vende tingene på hovedet og netop gå mod strømmen. Vi kan prøve at spørge arrangøren af den her flashmob, som det jo hedder. Det er jo et moderne udtryk for at samles og lave noget bizarrt. Hvorfor laver I den her flashmob? Det gør vi for at gøre opmærksom på eventmæreriet og for at vise folk, at man godt kan gå mod strømmen, selvom man er på festival. Det bliver noget af et syn. I skal gå 500 meter den her vej, og folk kan bare samle sig med, når det er, at de har lyst til at gå ind i den. Hvorfor er det hører til på en festival? Men en festival handler jo meget om anti-dagligdag. Det gør Smukfest jo også. Det skal på en skraldespand her. Præcis, det er jo sådan, det er. Og derfor vil vi jo også gerne vise, at det her med at gå i det offentlige rum, hvor man hurtigt får nogle vaner og går den samme vej og så videre, så kan man også nogle gange gå mod strømmen og gøre noget andet. Og det er jo egentlig lidt en opfordring og en opmuntring til, at folk også går baglæns og deltager i det her. Så derfor vi laver det. Jeg kan prøve at spørge sidemarkeren her. Du går også og drikker en øl imens. Kan man godt gå i flashmob samtidig med, at man varmer op til festival? Og man kan. Det kan jeg love dig for, man kan. Det her det er jo den bedste måde lige at få lidt ekstra procenter ned på, er det ikke det? De lover regn her fra festivalen. Skal jeg lige spørge dig om også. Det ser lidt, begynder at komme lidt mørke skyer. Hvordan tror du, det ender med? Nej. Bare vi er glade og har nogle øl, så er der ikke noget, der hedder mørke skyer. Der er ikke noget, der hedder dårligt vejr. Der er kun noget, der hedder dårlig påklædning. Ikke sådan? Og med de ord, så tror jeg, vi forlader flashmobben her, som altså bevæger sig den her vej op mod bøgescenerne, hvor musikken starter om få timer. Og solen skinner lige nu, så alt tegner til en rigtig god festival. Nu må vi se, der bliver gongler og regn her sidst på dagen. Men humøret er i hvert fald i orden. Ja, som vi hørte her, så ser festivalen ud til at blive ramt af tordenvejr senere i dag. Og skulle det også ramme dem, der hvor de befinder dem, ja, så modtager vi gerne billeder af det. Send en mail til 1234@tv2.dk.